Så begynder jeg at rekorde nu, så whoopty-doopty. Oh. Oh god, lag. Lag much. Det var bare serverlag eller hvad? Ja. Og jeg troede lige, det var min. Er du klar? Mhm. To på vejen. What the fuck? I en lille fail lure, man. Sgu da mig og de der, sgu da der går alt for tæt på lortet. Fucking klamme kåre, altså. Nej, det er dejligt nok, at den er her i starten. Stå stille, stå stille, stå stille. Den er... Du har bare gået hurtigt. Uff. Fuck. Løb væk, løb væk, løb væk. Det der, det er bare en god start. Jeg dør nu, jeg dør nu, jeg dør nu! Eat your fucking bitch! Bare nak den, nak den, nak den, nak den. Skal jeg nak? Ja, nak den, nak den først. Jeg skal lige love her, ikke? Nå, nu nåede jeg det ikke. Nak den, nak den, nak den, nak den. Det var en meget dårlig start. Derfor kan det godt blive en god slutning. Oh. Low much. God in himmel. Du har brugt BGS, ikke? Jo, jeg har lige brugt. Hittede du? Nej. Oh god, det er dårligt, fordi det gjorde jeg heller ikke. Den kan bare ikke lide mig endnu, eller? Oh crap. 583, det er nok. Jeg tror, jeg har set 600 hit. Før. Den kan bare ikke lide os, den her unge, fordi vi dræbte den sidst. Ja. Så, nu har vi en klamme bøsse tilbage. Så, så. Ja, du må godt gøre, mens jeg tænker. Stun, stun, kom så. Ja, tak. Rage shit. Og det er jeg kommer lige til hit en gang. What the fuck? Det er et fail. Jamen nu har jeg, nu viser det sig til at være en god omgang. Det kan så diskuteres. Hvor meget fuld har du? Jeg har en. Ej, jeg driller mig. Ja, det har du i hvert fald ikke. Ej, jeg har 13. Okay. Ej, vi havde en dårlig start, nu er det mindst. Okay. Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke tanker, og så går Corp over på mig. Piece of shit. Men gider du godt lade være, din lille gay? Ja, okay, lille kan man da vist ikke kalde den. Okay, han vil ikke have mig til at eat up. Det er fint nok, fordi så slipper jeg for at blive tanket. Åh, oh, så... Jeg leger ikke Crime Rider igen. Ja, nu er det din tur. Ej, den... den bøsse har drænet min summoning. Det står der i hvert fald, det er ikke blevet drænet. Nå ja, Super Rest, ups. Det er så fedt, jeg kan se, der står bitch. Det var close, det der. Grise? Ja. Fix det der. Det var mindre tæt på, kan jeg godt fortælle dig. Jeg tror lige, jeg blev redbarret. Var det beauty prize style, det der? Oh god. Det er ligesom den der effekt der, for dengang jeg gik til Sarah, den er ved at komme tilbage. Kan du huske den der gang, hvor jeg sagde en eller anden underlig lyd, der var det ved Sarah? Ja, det var sådan en lyd. Det var fucking fail. Det er faktisk ud til, at jeg godt kan tage et til at kille. Ja, hold din kæft.
Det kan du ikke, eller hvad? Det tror jeg ikke, du skal regne med. Korp kan godt lige æde mig her, lige pt. Det var godt. Han ædede mig sidste omgang, så nu må jeg håbe, det her det bliver mit kill. Dræb Maxxen. Og så går han ved mig! What the fuck? Shit, i Korp. Okay, nu kan jeg ikke lide det mere. Men du holdt øje med, hvad fanden den skader dig, i stedet for at stå her i din bøf. What the fuck? Det er bare, den fatter ligesom ikke, den skal angribe dig. Oh god, min overload. Ups. Good. Jeg tror lige, jeg kom til at splitte min Sarah Brew op der. Eller sådan noget. Nå, vi får vist killet, tror jeg. Selvfølgelig, ja. Hvorfor gider du ikke lige lade... Åh! Oh! Åh! Okay, det er den værste, jeg nogensinde... Det! Det er den værste, mand! Så du det shit? Hitter den lige 104 gange eller andet? Så du lige det shit? Det der, du var færdig med heldig, at du kunne æde dig ud af det fisk. Det skal sgu være glad for, ikke tælet. Ja. Hvad risker du? 100k? Det ved jeg ikke, min besøger. Nå, okay. Hvorfor gør du det? Det er sgu da fordi, at der er alt muligt andet, jeg sgu da... Hvorfor risker du egentlig ikke din besøger? Det gør jeg sikkert. Jo, det gør jeg også. Nå, jeg troede lige, at du er en eller anden sad low-risker her, ikke? Ej, hvad? 2x500? Ja, kom så. Dræb Mads. Piece of shit. Kom igen, Korp. Jeg er safer. jeg er en sad korper. Det må siges, du hjælper ikke af din teammate, der vil dø her. Hvad fa'? Rage much, og jeg får killet. Du ser... det der, det hjælper ikke. Hvorfor får du killet, man? Jeg skader mere end dig, du er dårlig. Luk røven. Du er dårlig, Mads. Det er fucking bait, det her. Så prøv lige at se her. Jeg har tjent på den her trip, Mads. Hvad fik du? Det gad jeg godt have set det sjove, jeg traded at Divine. Mål. Noob. Kom så, vi tager en til. Jeg har kun mistet en Terror Brew. Jeg har 2,5 tilbage. Jeg har sgu heller ikke en skid tilbage.